Hej og velkommen til Skovskiderne. Hej. Vores nye kanal. Eller, Vores nye kanal, den vi er... vil gerne snakke om, hvad vi laver her. Vi laver sindssyge ting. Stærke ting. Mærkelige ting. Sjove ting. Lugtende ting. Og Snotdrivende ting. snart frembringende ting. Chili. God idé. Chili. Jeg kan lide stærke ting. Nej, det kan vi. Nej. Det kan vi. Vil du sige det? Vi siger det på 3. Ja. 1, 2, 3. Det kan Det var fucking lorte ting. Fucking stærke ting. Okay, 3, 2, 1. Mund begynder at Vi brænde. ses. Hej. Hej. Hej.